Jeg er virkelig klog omkring ord. Jeg har et virkelig flot ordforråd. Altså, det er rigtig Barbie, det skabte perfektionist. Perfektionisme. Perfektionistisk. Perfektionalistisk. Altså, Perfektionalistisk. perfektisk. Et eller andet med perfektionel. Perfekt. Og så sætter man noget bagved. Perfektionist. Perfektionisme. Skabt ud fra perfekt. Tunanisme. Perfektionistisk. Ej, siger perfektionisme. Jeg har det som om, jeg bare blev kastet ind i et forhold. Altså, sådan et ufrivilligt forhold. Som om, at det er et eller andet 24-årsreglen, eller hvad det hedder, det der buddhisme heller. Altså. Hvad hedder mandsjuvenist? Du er en mandsjuvenist. Jamen, så har jeg ikke hørt om det, fordi det hedder mandshumanistisk. Men hvad betyder chauvinistisk? En mandsjuvenist, det er sådan en, der siger, at damer skal gå rent eller støj. Ja, lige præcis. Du skal bare gøre det. Jeg skal bare ikke med fødderne op i det sport. Lige præcis. Han sidder bare med fødderne op på skammen og så. En rigtig mand er mandsjuvenist. De burde tage skolen om igen. Jeg ved, jeg har ret. Jeg hader, når jeg har ret. Fordi så for en gang skyld, så har jeg fandme ret, og så er der alligevel ikke mig, der får ret. Jeg vil bruge Pandora til at spide Jeanette ned. Hun skal sidde mundløs til sidst, og ikke kan sige nogen ting. Hvis jeg var et dyr, så var jeg en perserkat. Fordi jeg har sådan langt, hvidt hår og blå øjne. Perser. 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 En perserkat.